kedeligt. Buff command. Lol, man kan skrive /er. Den var ny. ER. Ja. Det ved jeg ikke. Man kan også bare skrive skorstræk R. Det er fordi E det står for essentials, så det er sådan essentials er. Der er samt, I kan vist også, man kan vist også MSG, hvis man er muted eller sådan noget. Og hvor fuck virker det script ikke, mand? Hvad er det? En eller anden lortescript, der ikke skid virker. Så gør noget Hej, pandaswag Jacob. igen. Goddag. Altså, panda er ikke swag. Jeg skal have stået så camping her til sommer. What the? Hvad først skete der? Så graver vi lige et udendørskabel ned og så installerer el op i det hus. Ja, så smider vi en gammel Mathias? op, man. Så I ligger... Ja. Var det svært at læse, hva'? Jeg ved, jeg skal bare blive ved. Jeg skal fandme have nogle ting nu, mand. Der er ikke nogen hoe. Ja. Og så jeg skal bruge noget mere træ for fan. Jeg mistede. Du er en hoe. Hey, vi skal... Siger jeg en hoe, eller hvad? Ja. Hvad har jeg gjort, ja? Meget. Lol, jeg har glemt, jeg har 19.000. Shit. Hvordan fanden har jeg fået det? Jeg brugte alle mine penge på en celle. Jamen, det er vildt nok, ikke? Altså, men okay, vi har også spillet de her Donkey Kong spil med Quail op, hvor jeg kan ikke have dobbelt skærm. Så det har været der. Det sparer, man kan høre i baggrunden. Det er min, det var Der var sådan 48 eller sådan noget, og nu er der sådan 34 celler ledige nu. Det ved jeg ikke, fordi folk de er gået ind og fået en celle, så er de gået inaktive igen. Ja. Så er der fandme mange, der gør noget om det. Det er fordi folk de kommer på DB, der er en celle og lægger deres ting, og så går de igen. Så mens det står og tørrer, kan jeg... Det er ikke meningen, hvorfor folk gør det. Selv gang i det herovre. Mathias, hvad var prisen på brødet? Mit script virker ikke, Jacob. Mit script virker ikke. Har du smadret skiltet igen, eller hvad? Ja, fordi jeg kom til at være GM1, mand. Det er mig, der har det. For jeg er nemlig 100% inde.